Hej, jeg hedder Thomas. Jeg er ansat som CNC-programmør her i Carsten Holm AS. Jeg hedder Heidi, og jeg arbejder her hos Carsten Holm som måle- og kvalitetstekniker. Jeg er stolt af min arbejdsplads, fordi vi har et godt arbejdsmiljø. Vi tager hånd om hinanden, og så har vi en masse produkter. Vi har nogle knivskarpe medarbejdere. Jeg har engang hørt nogen sige, hvis de ikke har det, så er der ikke nogen, der har det. Og det er rigtigt. Her i huset der er vi som en stor familie. Vi har travlt og seriøse, men vi kan også godt tage et skridt til siden og have det sjovt og lave lidt fis med hinanden. Så har jeg nogle fantastiske kollegaer, og vi kan godt lave noget fis og ballade. Og det er det, der gør, at jeg har en god arbejdsdag.